Hæft, hvor er du dum, mand. Hallo? Hvem er dum? Er det mig, du snakker om? Skulle jeg være dum? Fordi jeg ikke forstår kunstnerne? Hvad helvede er meningen? Forstår du den? Kunstnere, de er jo så skide kloge, de kan undvære hovedet, du. Men vi andre, vi er jo fandme så snot dumme, vi knap nok forstår reglerne i lykkehjulet, du. Det er fandme uhyggeligt, du. Vi kunstnere, vi synes, det er enormt synd, at befolkningen ikke bruger os noget mere. Der bliver givet for få penge, og vi er svært ved at overleve. Hold kæft, mand. Så må jeg sgu da tage sammen. Hvis jeg er ude til et selskab, du, og fortæller en vittighed, og glemmer pointen, så er det fandme da mit problem, hvis jeg står med håret i postkassen, du. Men kunstnere, oha, du. De er heldige, du. Altså, jeg føler mig som kunstner, fordi jeg ligesom føler, at jeg har noget, der skal ud. Nå, nå, her kunstner. Har du noget, du skal have ud, du? Er der noget, du har spist? Nej, det er noget, der ligesom sådan gnæver i sjælen. Nå, nå, er der noget, der gnæver? Har du tænkt på at ringe til skadedyrsbekæmpelsen? Det er fandme uhyggeligt, du. Er der så nogen, der har læst din digte? Nej, jeg tror nok, at mit udtryk det er lidt for specielt. Hold kæft, mand! De andre bliver andre sgu da ikke rundt og taler i tunger, du. Bare fordi det klør i sjælen. Vi danskere, vi har sgu ikke noget, der skal ud, du. Vi har noget, der skal ind. Og er der så nogen, der har købt din digtsamling? Ej, jeg synes jo ikke, jeg kan bede min gamle mor om at betale. Nå, nå, du! Hvad fanden er meningen? Skal vi nu have skylden, fordi I render rundt i lort til andrene? Fordi I ikke kan fortælle en ordentlig historie, du? Vi gider sgu da ikke at høre på jeres forpulede digtsamlinger. Hvorfor fanden ser vi ikke bare lykkehjulet, du? Det er det sgu alle sammen, idioter. Det andet der, det er fandme uhyggeligt, du.